hele blev fjernet, ville det være en velgærning mod de mennesker, der holder af kunst. Det er helt morsomt. Jeg havde ikke ventet, der var blevet sådan en ballade i alt. En anseelig del af udstillingen kan endda ikke med nogen som helst ret betegne som kunst. Men mindre det kan det vise sig, at det er kunstnerisk. Tiden skal vise, hvilken enartet kaldelse den er. Så er vi nået til modernismens yderste overdrev. Picasso-eksperimentatoren Lundstrøm. Hvad vil man mene, og hvad vil kunstneren mene? Ja, hvad der end kan fremføres af indvendinger og kritik, én ting kan man ikke frakende de unge. Mod og humør. Egentlig skulle en anmeldelse af den vægpynt, der skamskænder væggen i den frie udstillingsbygning, anbringes under en rubrik mærket Skarnkasse. Hvis det hele blev fjernet, ville det være en velgærning mod de mennesker, der holder af kunst.